Det var egentlig utroligt for nogle af os, som har gået, som godt kan lide, ganske vist godt kan lide terapi og psykoterapi, men har gået så meget til det, så vi, det næsten spænder ben for sig selv, ikke? Der var sådan det der 2 milliarder, 20.000 millioner milliarder grundet spørgsmål, ikke? 10.000 millioner milliarder grundet spørgsmål. Jeg vil elskes for den, jeg er, og jo, appreciate me, og forstå mig, rum min smerte, alt det her, der skal være det ene og det andet, og tiltrækning og kærlighed og stort kram, og alting skal bare. Jo, men, og hvad vil du, hvad ønsker du af andre, sådan, så kommer det her som blander, altså en blanding af fuldstændig, det er jo de sande ord, ikke? Altså det er jo truth, og så plus, samtidig når det rammer dig, så er min rekyl, sådan, oh nej, som fylder dig med selvhed og skam, ikke? Der kommer det her spørgsmål fra den her skarpe terapeut, forstå mig ret, det jeg kunne selv finde på at stille andre det spørgsmål, ikke? Elsker du andre? Elsker du ham? Fordi du sidder her og snakker i timevis, eller hvad du ønsker, og du ikke føler dig rummet og elsket. Og så kommer det her spørgsmål, som du mere går til angreb imod, end du egentlig tænker og svarer på det, ikke? Du går mere til angreb imod det her spørgsmål. Altså, hvad fanden vil du den spørge, end du egentlig tænker? Hvor meget det skal bundfælde sig? Fordi jo, hvis jeg nu må gå lidt videre, selvfølgelig gør du det. Kan du elske en, der ikke elsker dig? Kan de elske en, der ikke elsker igen? Jeg synes, det er meget forvirrende, fordi skal du sidde du der, hvorfor spørger du overhovedet? Det, du prøver at sige mellem linjerne, er det bare, at jeg er en person, der bare vil have. Men jeg har aldrig sådan selv tænkt over, hvad jeg kan give, ikke? Når søde lyshåret lige så ægte alkohol, det er en græsmark på i Sverige med rodet hår og sommerkjole og synger, at jeg elsker større, ikke? Altså, end at blive elsket. Altså, jo, det kan jeg godt forstå. Når man går rundt i naturen og egentlig ikke behøver at forholde sig til andet end det. Men det burde være et ord, som er meget sådan for logisk til overhovedet at passe ind i den her der om 50-50, ikke? Sidder der og hælder vandet og taler om din dårlige barndom og piller rundt i din navle og din smerte og vil elske sig rummet så tilgivet ligegyldigt hvor tukkeligt du har ført, så er det bare godt nok. Altså, der er ikke noget, der er i varmen, ligegyldigt hvordan alt vil da være okay, ikke? Du behøver altså, nej, det er fint, det tror vi også på. Og så kommer den her skarpe psykolog, som, åh ja, det er sådan noget, du har lyst til at rejse dig op og gå, simpelthen. Jamen, elsker du overhovedet ham? Altså, interesserer du dig overhovedet for, hvordan de har det? Har du egentlig overhovedet gjort noget for dem? At de siger, at du svigter dig. Men altså, kunne du ikke sende dem en gave, ikke? Okay, så kommer overvejelsen. Er der valget mellem at blive appreciated? Og sådan, ej, hvor hun, du er egentlig sød. Tak fordi, at du handler kristent og godt og empatisk, eller bliver jeg simpelthen bare endnu mere, eller bliver bare til grin. Elsker du dem? Elsker du ham? Elsker du dem? Ja. Jeg tror, jeg stopper her. Jeg har gjort så mange gange ting til. Er det sådan, det var? Er det narcissisten? Det er narcissisten, der har lagt sig i sengen. Og hvorfor har hun det? Nå, men altså... Ja, hej hej.